Hej med dig, og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke sig og spille Subaloo op. Så kan du nemlig se, hvad der er nede i æsken, og du kan se, hvad det er, du betaler for. Så, af med låget. Det kunne lade sig gøre. Yes. Først og fremmest, så har vi nogle spilleregler her. Og som du kan se, jamen, så er der en kolonne til de danske. Så, en lille kolonne. 2. 3. 4. 5. Og det var faktisk det. Så hurtigt lærte regler. Det er jo altid, det er altid et godt udgangspunkt, når man har fat i et børnespil. Et timeglas. Der er nogle kort her. Der er en masse ting her. Der er nogle brikker, der lige skal prikkes ud af kartonen. Der er de her forskellige tømmerflåder. Sådan der ser de ud. Og så er der så selve brikkerne. Reklame med på den. Sådan der ser de ud. Og som du kan se, så er de lavet i træ. I rigtig fin kvalitet. Ja. Og det er faktisk det, du får, når du køber spillet af mig her på Hyggeonkel. Tak.